Du hører sikkert til dem, der har sat din motorcykel i vinterhi her i perioden fra december til marts. Men foråret er lige om hjørnet, og så skal vi ud og køre igen. Hej, jeg hedder Poul, og jeg arbejder hos Motorstorm. Desværre er det danske vejr, især om foråret, både ustadigt og uberegneligt. Der kom byger, og der kom blæst uventet, og derfor har du brug for noget beskyttelse. De fleste har motorcykeltøj, som er vandtæt, og dermed sikret mod at blive våde. Men gennem længere tids regn, så bliver tøjet vådt, og det bliver også klamt, og det kan være længere at tørre. Personligt så hader jeg vådt tøj, så er der udsigt til længere tids regn, så er jeg altid regntøj. Det mest effektive, det er en fuld regndragt som den her fra Ixerne. Den har en vandtæthed på 10.000 smærbar, det vil sige den måde, man måler vandtæthed på. Og det betyder oversat til dansk, at du kan køre i en hård regn i op til 4 timer, uden at gå vand igennem. Derudover så er der en indbygget membran, sådan så at du kan ånde i den, så din fugt fra kroppen den kommer væk. For at adskille det fugtige yderlag mod din jakke eller din krop, så er der en tynd inderfor, som gør den behagelig at bruge. Den har en smart finesse, så den er nem at komme i. Hele højre side kan lynes ned, således at du kan tage den på, uden at skal have af dine støvler eller dit eksisterende tøj af. Derudover er der velcro overlapning hele vejen ned, så jakken den forbliver både vand- og vindtæt. Ligeledes har den op i kraven en kraftig velcro også, så du kan lukke den helt tæt ind omkring din hals. I ærmerne er der en kraftig elastik, så vand og vind ikke kommer ind langs med her. Og her får du så lige et lille tip. Når du skal købe en ny regndragt, så skal du altid købe den i samme størrelse som dit motorcykeltøj. Og det vil sige, bruger du en størrelse large, som jeg, så skal du også vælge en regndragt i large. Fabrikanten har taget højde for, at den skal udenpå noget eksisterende motorcykeltøj. Nogle har en tendens til at vælge dem lidt ekstra store, fordi de er nemmere at komme i, og fordi at så er der altid plads. Men lad være med det. Der er ikke noget, der er mere irriterende, når man kører derude og har en for stor regndragt på, hvor vinden tager i, og det hele det blafrer. Den skal sidde forholdsvis tæt, men du skal selvfølgelig alligevel kunne bevæge dig. Vil du gerne have en lidt nemmere løsning og være uafhængig i forhold til at have eksempelvis bukser på, så er den her smarte jakke fra Magna. Den er ligesom Ixon-dragten, 100% vandtæt. Hvad du ikke skal have bukserne på, så er den selvfølgelig meget nemmere at komme ind. Passer fint ind over din eksisterende motorcykeltøj. Ligesom med Ixon-dragten, så skal du købe den i samme størrelse som din motorcykeltøj. Som sagt, 100% vandtæt. Den er ikke åndbar, men til gengæld så har den en stor ventilationslomme oven på ryggen, så at det fugt, der måtte oparbejde sig ind under resten af midten og udsøjlet, det kommer væk. Du kan selvfølgelig justere det her i ærmerne her. Og vil du have en tilhørende buks, så bruger du også den her buks enten i sort eller gul, jakkebuks også eller gul, og den her spray, og som sagt, den kommer fra Magna. Og her får du så lige et tip. Er du en af dem, ligesom jeg, der elsker hoodies, så er det en perfekt kombination. Magna spray, regnjakken og en lille som helst hoodie. Så får du en kombination, som gør, at du er sikret mod regn og vind, og kan nemt tages af, når solen kommer. Og det vil sige, at du kan benytte din hoodies allerede tidligt i foråret, og også langt hen i efteråret. Når du skal have din regnjakke med, så medfølger der en lille smart pose, hvor den nemt kan være i, den fylder ikke ret meget, og den har i øvrigt en ventilation i den ene side, så hvis jakken skulle være lidt fugtig, så kan vandet komme ud. Rigtig god fornøjelse ude i det danske vejr.